Sådan køber og downloader du lydbøger til din MP3-afspiller. Hvis du gerne vil downloade din lydbog, skal du kigge efter symbolet for download, når du finder bøger på altfortalt.dk. Det er et grønt symbol med en pil. Det er lidt billigere end at bestille en MP3-lydbog på en CD, og du skal selvfølgelig heller ikke betale for forsendelsen. Når du har fået lydbogen til din kurv, trykker du på Gå til kassen og køber din lydbog. Kort tid efter får du en e-mail. Her er der et link, som du klikker på for at downloade lydbogen. Lydbogen kommer i en såkaldt zip-fil, der skal pakkes ud. På en PC kan du for eksempel gøre det ved at højreklikke på mappen og vælge Udpak alle. Du kan nu afspille lydbogen ved at dobbeltklikke på det første nummer. Men vil du gerne have lydbogen over på din MP3-afspiller, skal du nu tilslutte din MP3-afspiller til computeren med et USB-kabel. Du bliver sikkert spurgt, om du vil åbne mappen for MP3-afspilleren, men klik den besked væk. I stedet højreklikker du på mappen med din lydbog og vælger Send til, og derefter din MP3-afspiller. Nu bliver lydbogen kopieret over på din afspiller, og du er klar til mange timers underholdning på farten. God fornøjelse.